Michael, efter både en tid med landskampspause og en udkamp senest i ligaen, så vender jeg endelig tilbage til Montjasa Park igen, hvor B93 venter. Hvilke tanker har du der om det opgør? Jamen, vi glæder os til at komme tilbage til stadion, der lige har givet os to sejre de sidste to hjemmekampe. Nu har vi tre træk her faktisk, så vi kan gentage noget af det. Vi har respekt for B93. Jeg synes, nu vandt de seneste efter en måske svær periode, men de har nogle gode kvaliteter i deres hold. De er lidt afklaret i deres måde at gøre det på, og der er nogle ting, vi helt klart skal passe på. Både når de har bolden, men også når vi selv har den. Det er helt sikkert en opgave, der sådan kommer til at kræve måske noget tålmodighed også, men vi er også på hjemmebane, og vi griber det meget andet på den måde, vi ligesom mener, at vi har en større chance for at vinde kampen i, og for at lave så underholdende og god en kamp som muligt, sådan så alle de tilskuere, der kommer, de kun fryser, men også har noget at klappe af, som vi vil være. Vi vil se, om vi også kan være fremadrettet i vores spil, og se, om vi kan skabe nogle chancer, og samtidig så holde de andre nede. Sådan lidt det samme, man vil hver gang, men man nuancerer det selvfølgelig i forhold til den modstander, der er. Der er det selvfølgelig vigtigt at have respekt for nogle af de virkelig gode ting, B93 de kan, og også faktisk på udebane måske har vist mere end på hjemmebane. Michael, held og lykke i morgen, og tak for din tid. Ja, tak.